Jeg vil gerne vise lidt om, hvordan vi kan arbejde med programmeringsopgaver i MATLAB. Og udgangspunktet er, at vi har hentet opgaverne ned, forhåbentlig via Git, og så skal vi så til at arbejde videre med det. Og den måde, vi skal arbejde med det på, det er ved først at gå ind i det bibliotek, vi skal arbejde med. Så jeg vil starte med de første opgaver, vi har omkring funktioner. Så jeg går ind i mappen 01 Functions. Og så kan jeg simpelthen bare tage fat i den første øvelse, Exercise 01 Test. Og så vil jeg prøve at se, om jeg kan få koden her til at virke. Og den måde, jeg gerne vil have, vi arbejder med materialet her på, det er, at man åbner testfilen, og så siger man Run Test. Og så venter man på, hvad MATLAB fortæller en, altså hvordan testen er gået. Og inden I har løst opgaverne, så får I typisk at vide, at der er ikke nogen af testene, der er gennemført. Der er en, der er fejlet, og nogen er complete, nogen er incomplete. Så nu skal jeg prøve at finde ud af, hvordan vi kan komme videre med det. Og den måde, man kommer videre med det på, det er, at man går op og finder den første test, der er fejlet i vinduet her, og så prøver man at se på den. Og så handler det om, at man skal læse igennem de fejlmeddelelser, der kommer, og så finde ud af, jamen, hvad er det egentlig, man skal ændre. Nogle gange er der også givet et ganske kraftigt en beskrivelse af, hvad der egentlig skal gøres i opgaven, umiddelbart testen her. Her får vi at vide, at vi skal ændre den her fil, return underscore 2, sådan at funktionen i filen, der er defineret inde i filen, returnerer den numeriske værdi 2. Og hvis vi går ind og ser på outputtet fra testen, får vi at vide, at der er nogle værdier, der ikke er ens, som det ellers var krævet, at det var. Vi får en værdi tilbage, der er 0, og vi forventede at få en værdi på 2. Og derfor er der noget ballade med det, som vi skal have gjort noget ved. Vi får også sådan en stack information hernede. Der gør, at hvis vi klikker på den, så kommer vi til præcis den linje kode op i testen. Prøv lige igen. Vi kommer til præcis den linje kode op i testen, hvor MATLAB opdager, at der er gået noget galt. Det kan godt være, at fejlen ligger tidligere, men det er her, det bliver opdaget. Så vi skal have fikset et problem i den her linje eller i en af de forrige linjer. Og typisk så er det i den linje, hvor man kalder funktionen, at der er et eller andet, der er gået galt. Så lad os prøve at se, om vi kan åbne den her return underscore 2.m og se, hvordan vi skal rette den til. Så jeg kan højreklikke herover og sige Open, og så kan vi se funktionen. Og i første omgang, så kan vi se, at vi har en funktion, der hedder return2. Den ikke tager nogen input-argumenter, og den returnerer den variabel, vi kalder res. Og variablen res bliver sat til at have værdien 0. Og vi vil gerne have den returneret 2, så vi skal skrive 2 i stedet for. Så kan vi køre tilbage til testen, køre den, og så får vi at vide, at nu består testen. Og derfor kan vi køre videre med næste opgave. Jeg skriver CLC for at clear windowet, og så kan jeg tage den næste test, og så kan vi se, prøve at køre testen og se, jamen, hvad sker der her. Og egentlig inden vi lige kører testen, så er det smart lige at skimme opgaveteksten her, der siger, at vi skal lave en ny fil, der hedder return free, og lave en ny funktion, der hedder return free i den fil, som returnerer værdien 3. Og hvis vi prøver at se på, hvad der kommer ud ned fra testen inde i MATLAB, så får vi at vide, at vi har en undefined function, og vi får lidt flere detaljer om med den her undefined function og variable, som der bliver anvendt i koden, den hedder return free. Så MATLAB, i det den kører koden hernede, så ved den ikke, hvad den her funktion, altså hvor den kan finde den her funktion, og hvad den skal stille op med den. Så den skal vi have lavet. Så lad os se, om vi kan lave den. Så vi går herover og siger new, og så kan vi sige script, og så skal vi skrive navnet på den nye funktion. Så det var return free. Så åbner vi den. Og så skal vi egentlig bare kopiere indholdet fra den her return2-fil, vi havde herovre. Med at vi skal skrive function, så skal vi give navnet på det output, vi gerne vil have fra funktionen, og så funktionens navn.
Og så inden her mellem function og end, skal vi skrive, hvad er det for en værdi, der skal returneres. Så der skal returneres en værdi på 3. Så kan vi gå tilbage til testen. Og vi kan køre den. Og nu kan vi se, at den her test også består. Så langt, så godt. Jeg kan næsten gætte, hvad vi skal til nu. Så får vi at vide, at der er en fil her, der hedder ValueDoubler. Sådan at den funktion, der er defineret inde i filen, returnerer værdien af input-argumentet gange med 2. Så lad os lige prøve at starte med at køre testen og se, hvordan den opfører sig. Vi får at vide, at der er ingen, der består, og der er 3, der er fejlet. Så lad os prøve at se nærmere på den første fejl og se, om vi kan gøre noget ved det. Her der får vi at vide, at der er nogle værdier, som funktionen har returneret, som ikke stemmer. Fordi den her verify equal fejler. Vi får en værdi på 2, vi får en værdi på 0. Vi havde forventet en værdi på 2. Og vi kan se præcis i hvilken linje fejlen bliver opdaget, og det er hernede. Så vi forventer at modtage en værdi på 2, og vi modtager en værdi på 0. Så lad os gå ind i ValueDoubler og se, hvad der rent faktisk sker inde i koden her. Så jeg siger Open ValueDoubler. Så kan vi se, at funktionen er sat til altid at returnere 0. Hvis vi lige ændrer den til bare at returnere 2, så kan vi køre testen igen. Så kan vi se, at der er en, der består, og der er 2, der fejler. Så lad os... jeg skal lige få ryddet her. Trykker F5 for at køre testen. Så prøver jeg at finde den første fejl for at se, jamen, hvad er det, der går galt. Og jeg kan lige tage linjen. Klikker her, så kommer I op til den linje, hvor problemet ligger. Det er herop, hvor vi havde forventet at få en værdi på 8, men værdien, der kom ud af funktionen, det er stadigvæk et total. Det er værdierne hernede. Så vi bliver nødt til at se på, hvad det er for et input-argument, der bliver sendt til funktionen. Og skal vi arbejde med det her input-værdi, jamen så kan vi bruge... Altså når funktionen bliver kaldt, så det, der bliver sat som input-argument, det bliver lagt i den her variabel, der hedder input arg1, og så kan vi regne med den efterfølgende, så vi kan sige 2 gange input arg1 gennem det. Så skal også lige lægge mærke til en anden ting, fordi MATLAB prøver at fortælle os, at der er noget galt med, eller der er noget, den synes, der ser mærkeligt ud ved at farve tekstblokken heroppe og sætte den en orange streg nedenunder. Hvis vi peger på det, kan vi se, hvad det er, den mener, der er problemet. MATLAB fortæller os, at det her input-argument, input arg1, nok ikke bliver brugt. Og det tyder, for mig tyder det på, at man har lavet en fejl i koden, fordi normalt så skal man bruge de input-argumenter, der er til en funktion. Hvorfor ville man ellers have det, hvis ikke de skulle bruges? Så nu sørger jeg lige for, at navnet matcher her. Så kan vi gå tilbage til testen og se, hvordan det opfører sig. Nu består alle sammen, og vi kan køre videre til næste opgave. Så vi tager test 4. Og jeg får lige lukket lidt herover, sådan der, så der ikke er så meget, vi har åbent. Så fører vi at vide, at vi skal lave en funktion, double and subtract 1. Og den skal tage et input-argument, og den returnerede værdi skal være 2 gange input-værdien minus 1. Så hvis vi lige prøver at køre testen, så lad os se, hvad vi får ud af det. Der er 0, der består, og 3, der fejler, og 3, der er incomplete. Så lad os finde ud af, hvad problemet egentlig er med det her. Det var her. Det er igen det her tilfælde med undefined function. Det betyder enten, at vi har skrevet et variabel eller funktionsnavn forkert, eller den funktion, vi prøver at bruge, simpelthen ikke findes. Vi får at vide, at vi har en undefined function, double and subtract 1, med input af den her type, der hedder double, altså en talværdi. Og vi kan se præcis, hvor det er, vi løber ind i problemet, og det er her. Så lad os få lavet den fil. Jeg synes, det er lettest at højreklikke på den og sige open, double and subtract 1. Så ved jeg nemlig, at MATLAB får lavet en fil med rigtige navn, så skal jeg ikke spekulere på det. Og hvis filen fandtes i forvejen, så var den bare blevet åbnet direkte. Så det siger jeg ja tak til. Og så kan jeg lave en funktionsdefinition heroppe.
Og så værdien af, eller det vi kalder input-argument, nu har jeg bare valgt at kalde den A. Det var det her, så skal jeg se, hvad vi forventer, at den returnerer i første omgang. Det er et et-tal på den første test. Så jeg siger bare restlig 1. Og helt generelt, så er jeg ude efter at bare få den første test til at bestå, fordi så kan jeg se, at jeg har brugt den rigtige funktionsnavn, og jeg altså retter de ting de rigtige steder. Så nu kan jeg se, at jeg har en, der består, og to, der fejler. Og jeg kan se, at det er test 2 og test 3, der fejler. Og hvis jeg kommer herop, så kan jeg også se, at jeg returnerer en værdi på 1, og jeg havde forventet at få et 7-tal tilbage i en af de andre tests. Det var den her. Så hvis jeg sender 4 ind, havde den forventet at få 7 tilbage. 2 gange 4 minus 1. Og den får et 1-tal. Så lad os prøve at rette koden til, så vi skulle sige 2 gange inputværdien minus 1. Og så kan jeg prøve at køre den her igen. Så består alle testene, og vi kan køre videre med den næste. Så får vi at vide, at vi skal lave en eller vi skal tilpasse en funktion, der hedder return first argument, sådan at den returnerer den første værdi, eller værdien af det første input-argument. Så lad os køre testen og se, hvordan det går. Der er en, der består, og to, der fejler. Så lad os prøve at se på funktionen. Den første der er det første input-argument 1, og den skulle gerne returnere 1, så lad os se, om den gør det. Det gør den ikke. Den returnerer 2. Så ligesom vi havde fat i før, så har vi input-arg 1, som vi kan sætte ind hernede. Og det bliver så det, der bliver sendt ud til resultatet. Så skulle den gerne være bestået. Og vi kan fortsætte med den næste. Så står der, at vi skal lave den her funktion return second argument, som gør lidt det samme som funktionen return first argument, men det er den anden værdi, der skal returneres. Så ligesom før kan vi sige open return second argument, skrive function res, eller og skrive valg. Den behøver ikke, den værdi vi returnerer behøver ikke hedde rest, den kan hedde hvad som helst. Godt. Og så skal vi på en eller anden måde have sat returværdien, sådan at den første test består, og det var total der kom ud der. Og jeg gør det bevidst, at jeg prøver at lave så simpelt som kode som muligt, for bare at få den første test til at bestå, og så bagefter kan jeg få rettet alle tingene til. Men nu kan jeg se, at jeg har hul igennem til funktionen, og der er en af testene, der nu består. Og jeg kan se, at test 2 og 3 stadigvæk fejler. Det er noget med, at vi returnerer værdien 2, og det skulle have været et tal. Så lad os prøve at se, hvad der er galt her. Så hernede der skulle vi returnere et tal, men vi returnerer 2. Og det er jo fordi, at jeg har sat den til, at den altid returnerer 2. Den skal returnere B i stedet for. Så kan vi køre testen igen. Og nu er alle sammen bestået, og vi kan køre videre. Godt. Så får vi ved, at vi skal modificere den her funktion addToArguments. Vi kan lige starte med at se, om hvordan testen kører. Sådan der. Jeg synes den. Godt. Så ville den køre ordentligt. Den gjorde et eller andet før. Men vi har i hvert fald 3 fejlede test, og det skal vi have gjort noget ved. Så vi skal have modificeret funktionen, sådan at den i hvert fald returnerer 3. Fordi så har vi da en af testene, der består. Så det var det her. Og så kan vi prøve at se på det næste tilfælde med, at nu har vi 3 og 1 som input argumenter, der skal returneres 4. Så bliver vi nok nødt til at tilpasse koden her, så vi rent faktisk regner med input argumenterne. Sådan her. Så vi lægger dem sammen, og nu er alle testene bestået. Og så får vi at vi skal et næste opgave, skal vi så lave den her funktion, subtract two arguments. Så vi prøver at køre testene, så kan vi se, at det hele fejler, at det er incomplete. Og den fejl, vi får,
det er et igen undefined function, så vi skal lave en funktion, der løser problemet. Ctrl D, så får vi åbnet det her. Og så får jeg lige MATLAB til at hjælpe mig lidt. Hvis jeg nu højreklikker her, eller bare sætter mig køren over her, så siger den, at den her funktionsnavn, det er ukendt til MATLAB. Og den er kendt under navnet på filen, og man kan fixe det ved at sige, jeg tror det er Shift Enter. Nej. Man skulle lige have gemt filen først. Og så kan man få den til at complete det her ved at sige, det var Alt Enter i det her tilfælde. Og så skal vi sige, hvad returværdien skal være. Det skal så være A-B. Jeg tror, det var den vej rundt. Jeg tager den første værdi, så hvis jeg trækker 2 fra, så får jeg minus 1, så det passer med den første test. Så lad os se dem alle sammen. Ja, nu er alle test gennemført, og vi kan tage den næste opgave. Godt. Så skal vi lave en funktion, der hedder absolute diff between arguments. Hvis vi lige prøver at se på den hernede, så kan vi se, at i første omgang skal vi returnere et tal, så lad os lave en funktion, der gør det. Fordi vi har det hele det incomplete, så vi har en masse funktioner, der er undefined, så lad os få lavet den. Ctrl D. Ja tak. Function. Sådan der. Så Alt Enter. Så completer den navnet. Og så skal vi have den absolutte forskel mellem argumenterne. Og det første tilfælde, der skulle bare være 1. Sådan der. Så har jeg i hvert fald en test, der består. Og så skal vi prøve at se på nogle af de andre eksempler. Her har vi et 3 og et 1-tal. De bliver trukket 3 fra hinanden, og så får vi et 2-tal her. Og vi har 2 og 5, vi trækker fra hinanden. Det giver et 3-tal. Godt. Så kan vi vælge at løse opgaven her på... Ej, lad os lige se. Heroppe der er det sidste argument størst. Det er der også hernede, så hvis vi nu tager og siger B minus A, så er der forhåbentlig lidt flere test, der bliver bestået, end den ene, vi havde fat i før. Så nu er vi 2 tests, der består. Vi har stadigvæk et problem med en test, hvor vi får en værdi på minus 2, og vi har forventet en værdi på 2. Så vi skal have løst det her problem på en eller anden måde. Vi kan gå ind og sige, hvis vores resultat er mindre end 0, så siger vi lige res, bliver den lige med minus res. Så skulle vi egentlig gerne have løst det hele. Det bruger godt nok en if-sætning, vi ikke rigtig havde snakket om på dette tidspunkt i kurset. Men det er jo en måde at gøre det på. Der er også en alternativ måde i MATLAB, og det er at bruge den funktion, der hedder abs, som returnerer størrelsen af et tal, men uden fortegnet. Og den bruger også for alle test til at bestå. Godt. Så tror jeg, vi stopper her. Så har vi været igennem 9 forskellige småtest, som giver sådan en god idé om, hvordan vi arbejder med det her med at lave funktioner i MATLAB.